Vi er i gang med dine nordjyske nyheder på Valentinsdag. God aften og velkommen til. For første gang nogensinde er bluesprisen Keeping the Blues Alive blevet uddelt til en dansker. Det er Peter Astrup, som i 15 år har stået bag bluesfestivalen i Frederikshavn, som nu er blevet hædret med prisen i Memphis i USA. På skænken i stuen i Pandrup står Keeping the Blues Alive-prisen. Den her pris, det er den højeste pris, man kan få som en ikke-musiker. Og det der med at Keeping the Blues Alive, det er noget, de lægger meget mærke til derovre i USA. Peter Astrup er den første dansker til at modtage prisen, og han er den bare tredje person uden for USA, som modtager den internationale bluespris. Som de sagde derovre, det er ikke en, man får, fordi man lige har gjort en god ting eller noget. Det er en helt lifetime achievement. Peter Astrup får prisen for mere end 30 års arbejde med at udbrede kendskabet til blues. De seneste 15 år har han arrangeret bluesfestivalen Blues Heaven i Frederikshavn. En festival, som er vokset år for år. Og bluesprisen vil gøre festivalen endnu mere synlig rundt om i verden. Jeg er sikker på, at det vil give en masse. Det vil give en masse både branchemæssigt, men også eksponering i almindelige folk, der finder ud af. Der er mange, der måske har hørt om, at der er en festival deroppe, men ikke rigtig har vidst det. Keeping the Blues Alive-prisen blev uddelt i Memphis ved et stort show. Jeg mødte mellem 1000 og 1500 derovre, der sagde tillykke, som jeg aldrig havde set før. Så det har jeg været med ude i. Det har været med ude i bladen, det har været på nettet. Udover prisen og mødet med de mange nye mennesker, så var Peter Astrup også dommer i en international blueskonkurrence, hvor 140 bluesbands fra hele verden dystede. Der var jeg en af fem dommer i hele verden, der var sat til at være finaledommer. Så det var jo også sådan noget folk, de arbejder et helt liv på at få lov at dømme finalen, hvis du ser American Got Talent. Peter Astrup er nu hjemme i Pandrup, og det er her fra hjemmeadressen på hovedgaden, at han utrætteligt kæmper for at udbrede kendskabet til blues i Danmark, og nu med store internationale hæder på hylden. Keeping the Blues Alive Award, det er jo sådan en, der vil følge en resten af livet, fordi det kan ikke blive mere inden for den verden her. Næste gang Peter Astrup arrangerer Blues Heaven Festival i Frederikshavn, det er den 6. og 7. november.